Hej, jeg laver sådan et stand-up show, der hedder Levemand. Kenneth! Og det her, det er ikke min båd. Det vidste du godt. Det er nogen andres. Det er ligesom danske rappere, der leger de her fede biler i musikvideoer, som de har lånt af nogen. Jeg leger, det er min. Og vi ved det alle sammen. Ah! Men det er meget hyggeligt.